Jeg glæder mig til i morgen. Hvad sker der i morgen? Nå, karneval. Fuck you, bitches. Det bliver første gang, jeg har misset karneval, siden jeg ikke kunne huske, at jeg har været til karneval. Så alle gange til karneval? Ja. Motherfucker. Skal med. Skal bare ind og bare, hey, someone put my in their mouth, so I'm not gonna do it. What? Den bemærkning, det er nok til at få mig til at komme til karneval, Mikkel. Bare det er ikke på. Jeg skal bare være så behageligt trælsfuld. Som du plejer. Jeg skal sgu lige skifte over til den der. Ja, hold kæft, Madsen. Kan du ikke gå op og slå? Nå, vi er ikke hen ved dongen endnu. Nej, det var også lige det, jeg troede, vi var herinde allerede. Er det en griseudgave af Buddha, det der, eller et eller andet? Nej, det er min panda. Sgu da ikke en gris, det der en... Om jeg kigger på den der bagved, Mikkel. Det var ikke din bouncy bot, jeg kiggede på. Nu ved jeg godt, hvordan den ser ud. Den er ellers lækker. Det jeg bedst kan lide ved den, det er, at den er så på håret. Too much info. Jeg havde måttet det der piberen, hende der er bare meget hårdt der. Ej, jeg sidder og får det helt dårligt nu. Hold op med at sige sådan. Og så er der bare gris overalt. Ligesom nede i Nether i Minecraft, eller hvad? Ja. Gris overalt. Det havde vi godt nok nogle problemer med i går. Det var direkte ubehageligt, det blev med at løbe efter os. Så måtte vi lave et fort. Ja, vi lavede sådan en lille bunker i Minecraft. Vi kunne kigge ud. Fuck you guys, I'm gonna go in my fort! Og så kom det der skød ud af munden, så der bare smadrede det hele. Det var pisse nederen. Dum svin, siger jeg bare. Ah! Don't die. Nej. I'm gonna hit the gong. Der var jeg lige ved at dø igen, mand. Bare kom herned med dem. Nå, det der. I would if I could. That's why everybody's heard about the bird. Skal du til Copenhagen-Toften? Ja, måske. Jeg regner lidt med det. Okay, cool. Nu skal vi lige tage for nu af, fordi vi regner i hvert fald også med at komme. Ja, det kunne være nice. Hvem? Og mig og Chris. Vil du med? Young Chris, I'm gonna get Altså, det er ikke fordi du ikke... Det er ikke fordi du ikke må! Det er ikke slet ikke det! Jeg kan bare ikke se det for mig. Nej, hvis jeg ville være i rum med 400 behårede Jamen, det er ikke et rum, det er jo udenfor. Så er jeg taget til lagen igen, eller hvad? Hvis jeg ville være udenfor sammen med 400 behårede, beskædede, tyk mænd, så vil jeg... jeg ved ikke, så vil jeg gøre et eller andet. Jeg ved ikke, hvor jeg vil hen med det her.
I'm gonna do stuff. Someone help him out. Jeg ved ikke, hvad vi skal med. Og fair. Tror jeg nok. Eller så næste gang. Det ved jeg. Mener vi går op ad her, gør vi ikke? Eller escort-questen måske. Ja, vi gider ikke det der escort-lort igen. Der er vi her med at dansedrengen med skelettet. Men muligvis nogen, der er puttet bagved. Hvad har du nu lavet? Helt forkert. Har du fået samlet noget lære til mig i Minecraft? Jeg Så skal kan ikke få være lavet med logget tag. For helvede. Så må Axel i gang. Fanden skal du bruge lære til? Med tag. Han laver et hus ud af træ og tag ud af Træ og brick. stentag. Det er pisseflot. Det er da bedre end det der stråtag der bare tager... Jamen, Udover, ja. ja, så utrolig lang tid. Hey, det var 43. Hvad gør du? Hvad? Vand. Og kan man nå at komme i gang med. Jeg kan godt lide vand. Kommer i hvert fald rigtig mange gode bands til Copenhagen. Jeg glæder mig, altså hvis jeg tager til det, jeg glæder mig lidt til at se, hvad fanden er hun hedder. En kælling der råber. Hvad? Arch Enemy? Nu kan jeg Jeg sige tror, jeg rigtig er mange ikke ting, der vil være rigtig forkert. Ja, der har også rigtig mange grimme ting i hovedet. Tina Dickow. Men jeg tænker Mikkel. LOL! Ja, Arch Enemy. Så ond var jeg dog ikke. Jo. Skal du drikke det der vand så voldsomt? Fuck, vi kom der. Det kan dine. Hvem er egentlig den ældste af jer Madsen-brødre? Det er mig. Faktisk mig. Det er vi alle sammen. Det er åbenbart alle undtagen Jakob. De blev født samtidig. Nej, han er også den ældste. Han er også den ældste. Med dobbelt kejsersnit. Kejsersnit fra begge sider, eller hvad? Bare for øje. Stakkels mor. Det siger vi os selv. Jeg tror, hun er enig. Hun kan heller ikke lide det, eller hvad? Props til din mor, men hun fik 3 drenge, og hun bare blev med at prøve alligevel. Nå, næste kraft med en pige. Ham er han ligner lidt. Ja, så stoppede det. Du er lige kaldt bitch, Kasper. Er du den yngste, eller hvad, Kasper? Nej, jeg er den ældste. Nej, han er tiny bro. Youngest Det gun. kan- Ej, nej, nu døde jeg kraftedeme igen, mand. Jeg kunne godt tænke mig, at jeg fik sådan en besked i mit toastvindue, hver gang du er ind i Diablo Hardcore, der døde. Jeg har 1, 2, 3, 4, 5, 6 steder nu. Jeg har Du bliver level 70 med nogen af dem. 2 på level 70, 1 på level 68, en level 60, en level 53 og en level 41. Jeg har ikke mistet min level 70 nu, men jeg har mistet, så er det 6 level 60 eller sådan noget. Endnu. Nå, så det må være slut for i dag. Nu kan jeg simpelthen ikke. Jeg gider ikke mere nu.
Der er alligevel 600 viewers på Brian from Denmark. Det er da Flere end Dirk. flere, end han plejer her. Ja. Din Falgar, den hygger sig godt nok dernede. Men jeg ved ikke, den dør nogle gange. Det kan være, jeg skal holde lidt øje med den. Ej, så er det jo ikke pet spec, Mads. Men man kan da ikke sætte den på aggressive mere, kan man det? Jo, det kan man godt. Det tror jeg ikke, jeg har. Nej, det kan man ikke. Passive, defensive, assist. Det var ellers fjollet, da den var aggressiv. Det var fedt. Giver du meget skade med? Det ved jeg ikke. Det slår ikke særlig hårdt, når jeg er AOE. Der er nok ikke nogen, der kan matche det der tank DPS. Jeg forstår ikke. Nej, jeg spillede lidt på min Death Knight tidligere. Og det var sådan, og den er level 60 eller sådan et eller andet. Jeg var 10.000 DPS, hvor de andre de er sådan 1 eller 2. Det er sådan, godt så. To DPS. Han er ikke mere end 2 DPS, der er ved level 1, hvis man bliver auto-attack. Det ved jeg sgu ikke, om man vej til at få de der 1-2. Ja, den nye Wolfenstein skulle være rigtig sjov. Nå, hvad fanden skal jeg nu lave? Jeg gider ikke at dø mere. Du kan gå ned og hente noget ler i Minecraft. Ja, det tror jeg ikke lige, jeg gider. Hvor mange timer brugte jeg på ham der? 5,5. Vi kan da bare power level, vi kan få level 55 på en time. She shorts not a no one does subscribe, what the fuck? Here we go. Kan det passe for 8.602 bonus XP, når vi klarer sådan et instance? I don't know, man. Og bossen giver 2.500 godt, hvor 700 af dem er bonus. Nej, group bonus, okay. Jamen, I don't know. Lige. Hver gang der er nogen, der siger noget med sort i chatten, is it because I'm black? Der sidder sådan en af hans venner ved siden af ham, som ikke er helt hvid i huden som de andre.